Emil. Emil. Hej, Emil! Der er spøgelser! Skynd dig væk, David! Det var altså, Emil, det var altså bare en anvil, ikke? Så, hvad hedder det? Emil! Hey. Jeg har færdiggjort helikopterpladsen! Hvad har David, ja. Det midt om natten? Ja, jeg har brugt hele det... Hvorfor vækker du mig midt om natten, David? Jeg var endelig i søvn. Det er altså svært at sove med det her klunds på. Du har stadig ikke skaffet mig det nye tøj. Ja, Emil, det er ved at blive morgen, ikke? Altså, det skal du ikke tage så tungt om. Så må jeg lige have arbejdet lige lidt over tid. Hvad har det? Vores kaffemaskine er resten går i stykker, så jeg kan simpelthen ikke få mere kaffe, men jeg har vist også fået rigeligt. Hvad har det? Jeg tror, du skal lige komme med, og du skal lige følge mig vej op, og så skal du simpelthen lige til helikopterpladsen, fordi jeg har simpelthen bygget færdig, og simpelthen flyve væk nu, sådan, så vi kan komme hjem, og det er mega, mega rart. Og fik jeg sagt, at vi løber tør for kaffe? Hey, hvad laver du? Slap af, David. Hvad nu? Hvad har jeg gjort? Du er lidt for høj på kaffe lige nu. Ej, det tror jeg ikke jeg. Kom med. Kom, pas på, du skal forresten lige passe på, det har jeg rigtig dårlig erfaring med, der er sat næsehorn her på vejen, så du skal lige hurtigt passe på det, men det gør ikke noget, hvis du ikke prikker til det, men du skal bare følge med, prøv at se. David, oh my god, hvem har bygget det der? Det har jeg gjort i løbet af den sidste nat og den sidste anden nat og den sidste dag. Flot. Hvad siger du? Det er flot. Tak. Jeg brugte træet for junglen, by the way, det tror jeg godt, man kan se, men ja. Det ser godt nok fint ud, David. Og så har jeg simpelthen beregnet med meget styrke de her stolper, de kan holde, og så har jeg fundet ud af, hvilken diameter og hvilken radius, den skulle have på selve helikopterpladsen, for at den ikke ville brænde sammen, når der blev placeret en stor kamphelikopter-tank-dims ovenpå den, og samtidig med... Emil, du skulle ikke prikke til næshornet! Jeg sagde det jo til dig! Jamen, jeg troede bare, den ville... Den... Så... Og noget der. Ej, prøv at høre. Hvis næshornet, den føler sig truet, så er det jo klart, den går til angreb, ikke? Ja, det var jeg da også lige ved at gøre, da du vækkede mig på den sindssyge måde, David. Ja, men så er det godt, du ikke er næsehorn, ikke? Ja, det kan man godt. Okay, den ser sur ud. Ja, jeg tror, Ja, jeg skal nok hjælpe dig, Emil. Tak. Så, godt. Det var din skyld. Se, nu døde der så et næsehorn. Ved du godt, at næsehorn det faktisk er en truet dyreart? Så du har faktisk lige været skyld i, at næsehorn er endnu mere truet, end de er i forvejen. David? Ja? Hvem af os to var der lige, der dræbte den? Okay, vi snakker ikke mere om det. Nå, prøv at komme med. Jeg har lavet en kæmpe vej op, og så har jeg simpelthen lavet en helikopterplads med plads til en... David? Det er ikke en del af planen, det her. Altså, er helikopteren derop? Ja, prøv at gå derop. Der er helt fri klir. David! Emil, hvad var det der? Jamen, der er... Jeg ved det ikke, jeg tror... Ej, jeg ved... De kommer herhen. Emil, nej, det er dig. Nej, aaaah! Emil, du klarer det. Ej, nu kan jeg ikke komme op igen. Nu skulle jeg høre dig selv, Dave. Ja, Emil, du klarer lige hjerterne derovre, okay? Okay, hej små misser, misser. Du skal tage dit armor på inden. Det har du da ret i. Ja. Lille misser, misser. David, de jeg var lige ved at sige, de er faktisk søde, men det er de i hvert fald ikke. Det kan jeg godt love dig for. What? Har du styr på det? Det har jeg i hvert fald. Husk ikke at bruge din stav, fordi så springer du bare i det kraftigt. Okay, for alt dig, du ryger ud. Emil, hvad er det? Emil, hvad? Tag David! David, jeg er fanget! Nej, Emil, jeg har styr på det! Ej! Ups! Okay! Hvad i alverden var det? Hvorfor snakker... Hvad skete der? Du skal ikke tage dig af, jeg kom til at sige, tag David! Emil, hvorfor kom døden efter dig? Det kan være, fordi jeg var tæt på at dø, David! Du reddede mit liv! Er du godt klar over, hvor heldigt det var? Ja, det... Nej, Ej, hvor mærkeligt. Eller så... Altså, vi er enige om, at døden lige var der, ikke? Ja, døden var her. Ja, så det er ikke bare fordi, jeg har drukket lidt for meget kaffe og blevet op de sidste to nætter, vel? Altså, er det en advarsel mod det her, måske? Nej, det tror jeg da ikke. Det er en advarsel mod, at du skal flyve den, så derfor så skal jeg styre den, David. Nej, jeg tror... Jamen, det er jo i forvejen dig, der styrer den, ikke? Ja, det blev vi jo enige om. Det er jo dig, der... Altså, jeg har lavet det sådan, så det er dig, der styrer den. Prøv at se, altså det her foran her, cockpittet, det er jo bare fake. Det er jo heroppe bagved,
at... Er det her, om du styrer den? Ja, det er her, om du styrer den, så... Skal jeg, sidde der? Ja, du skal sidde heromme bagved. Det er her, hvor man styrer den... Ja, ja, det er det. Ja. Nej, jamen det er glad. Og så sidder jeg bare heroppe. Det er egentlig bare fordi... Altså, jeg har jo bare sådan, så jeg ligesom kan se ud, ikke? Men det er jo dig, der styrer den. Og den der røde knap, hvad er det? Det er... Jamen, det er bare en fake knap. Det er det. Så, men du skal ikke trykke på den, det må du ikke. Det er bare en fake knap. Men vi er enige om, døden lige var der, ikke? Ja. Sagde han noget til dig? Han sagde til mig, at hvis jeg vil overleve David, så skal jeg slå dig ihjel. Ej, Emil, nej, nu stopper du. Det gas, David. Åh, okay. Han viskede bare et eller andet vult af pyk i mit øre. Jeg tror, jeg hørte et eller andet med noget crash. Men jeg ved ikke rigtig, hvad det var. Nej, det er nok ikke noget. Nå, hvad hedder det? Inden vi lige skal ombord, så skal vi lige hurtigt have samlet alle de ting, vi gerne vil have med. Og vi skal også lige have... Har du egentlig fået lavet det kompas, der jeg bad dig om? Ja. Har du? Nej, David, jeg har glemt det. Jeg sov over mig, okay? Jamen, det er okay, fordi at vi går bare efter vinden, ikke? Vindforholdene. Jeg har 2 sekunder. Jeg skal lige... Ja, vinden den går den der vej. Det kan vi jo godt se. Du behøver ikke at, altså du kan jo se det på skyerne. Du behøver ikke at tage en finger op i luften og... Altså du kan jo decideret se, at det går den. Emil! Nu stopper du med det der! Jeg var tæt på at dø! Endnu en gang! Nu er det altså nok. Nå, vi skal... inden vi lige tager afsted, så skal vi have samlet alle de ting, som vi gerne vil have med ombord. Som vi gerne vil have med hjem. Og du skal have fundet ud af, er der noget, som du... Okay, nu spørger jeg dig om noget, Emil. Okay? Ja. Er der noget, du altid... har drømt om at gøre, inden du skal... Altså, er det noget, som du vil gøre her på øen? Fordi, altså, ja, så skal du nemlig gøre det nu. Ja, første ting, det er i hvert fald, at du skaffer mig noget nyt tøj, David. Ja. Du brændte mit tøj fra sidste episode. Det kommer så ikke til at ske. Nå. Ja. Nu løber jeg ned, og så lægger jeg de ting, jeg ikke vil have med, og vi skal kun samle de ting, som er allerhøjst nødvendige. Okay. Jamen, jeg tænker faktisk, at... Første ting, det er, at jeg gerne vil sætte ild til hele øen, David. Ja. Og du tror, det er en god idé? Det er noget, jeg altid har ville. Okay. Jeg tror, det er en super god idé, faktisk. Ja. Jamen, du skal være velkommen. Så længe du gør det lidt væk fra vores ting, ikke? Så er det okay. Har du overhovedet en lighter? Jeg vil gerne... jeg synes, du skal gøre det under kontrolleret forhold, og ikke bare som du... jeg troede lige, der var kommet en børn. Emil, kom lige ind igen. Ja. David, luk døren! Luk det er døren, dig, David! Det er dig, der bliver ved med at åbne døren, Emil. Så. Nej. Nej, nu stopper du. Nu. Hallo. Godt. Har du samlet alle de ting, du gerne vil have med? Godt. Hvad vil du gerne gøre? Hvis... Okay, nu spørger jeg lige om det klassiske. Hvis du kun havde... 3 valgmuligheder med ting, du vil gøre på en øde ø. Hvad skulle det så være? Jeg deler til det hele, David. Hvad? Ja, altså sæt ild til det hele. Det er den ene. Hvad så er de 2 andre ting? Ja, så vil jeg rigtig gerne, David, så vil jeg rigtig gerne klappe en flue. Og det kan du kun gøre her, eller hvad? Ej, du har ret. Så længe du følger med, så følger fluen også med. Men jeg tænkte, at jeg vil... Det er en speciel flue, David. Ja. Det er en bjergflue. Det er en bjergflue. Har du hørt om dem? Det er ligesom bjergbeder. Nej, det har jeg altså ikke lige hørt om før. Altså, er det overhovedet en rigtig ting? Ja. Okay. Emil, vi starter med den første ting, okay? Fordi at vi starter med den første ting. Det er sådan lidt en omfattende ting, at du vil brænde hele skoven ned. Så det kunne være, at vi skulle gøre det først. Ja, så lækker, David. Prøv at se, jeg fik taget en lighter fra kisten af. Ja. Okay, du skal ikke sætte det til mig. Nu gør vi det under kontrolleret forhold, og jeg synes heller ikke, vi skal gøre det tæt på den her elefant, fordi elefanter, de er også en truet dyreart. Ej, hvad er det der lige elefanten laver? Prøv lige at se. Den kravler i træer. Jeg tror, den har fået lidt inspiration for dig, fordi du er en abe. Jeg mener, ikke noget. Hvad hedder det? Nå, kom. Abe, der er altså ikke en abe. Hvad er du så? Jeg er en gris. Det ved du da også godt, David. Den diskussion har vi haft så mange gange efterhånden. Okay, jamen, det er fint nok, Emil. Hvad hedder det? Kom. Ja, jeg er godt på vej. Og du skal ikke løbe ned til stranden, fordi der er flere panter. Okay. Ej, hvad er det her? Ej, er det en bisonokse?
Ej, hvor er den sød, David. Hvor er kraften? Au! Ej. Hvor er den dum? Nu kan jeg fortælle dig, der starter jeg ilden. Ja. Karma, hva? Du tror ikke, det er lidt ondt mod et dyr, som bare har forsvaret sig? Ja, jeg stopper lige ilden igen her. Ja, det må du nok hellere. Hvordan går det med at stoppe ilden? Det går ikke så godt, David. Emil, du burde tage dit armor på, tror jeg. Åh, ja. Det giver mening. Ja. Åh, begynder det at lægge op til storm nu, eller? Okay, nå, du hygger dig bare med at brænde skoven ned, ikke? Jeg holder øje med... der er en bille lige der. Tror du ikke, du kan klappe den? Eller en... Ah! Emil! Hvad er det der? Hvad er det der? Hvad skete der? Hjælp! De er efter mig, Emil! Den er også efter mig, David. Hvad i alverden er det? Okay, jeg fik den. Jeg fik den. Fik du den, David? Skynd dig, David. Jeg tror, det var da jeg satte ild. Jamen, tror du ikke? What? Nej, der er flere. Okay, sådan der. Jeg har den. Nu brænder det hele. Hvorfor i alverden spawnede den? Var det, der satte ild? Det er som om... Emil. Det er som om verden den prøver at sige til os, at vi ikke må forlade den her ø. Jamen, der kan verden bare stikke sin mening i sin lomme igen, fordi det gør vi. Der spawner mange nu, Emil. Au! Det er så meget ilden, der gør det. Ja. Og du synes selv, det var en god idé at sætte ild til hele skoven? Nej, nu bliver hele øen fyldt med dem, David. Au! Hvad var det der? Ja, det var også en eller anden plantedims. Jeg tror, vi skal væk herfra nu. Det tror jeg. Wow, og så tror jeg, at du skal ud og klappe en hej, eller hvad var det, du ville? Du skal op og klappe en bille, ikke? Jo, op men faktisk... Kom, der er et bjerg den her vej. Nu kunne jeg godt huske, hvad jeg ville. Ja. Hvad ville du? Jeg vil rigtig gerne spise en hej. Spise en hej? Ja, for det har jeg ikke prøvet før, David. Altså, vil du seriøst spise en hej, eller vil du bare... Det er fordi, at jeg lige sagde, at du ville klappe en hej. David, hvilken farve er det her? Sort. Mener du det? Selvfølgelig mener jeg det, David. Okay, så du vil spise en hej, og du vil klappe en bille op på et bjerg? Det er det sidste, du vil? Jeg vil klappe. Det var en flue. En flue. Okay, en bjerg- hvad vil du først? Skal vi finde en hej først, eller... Jeg svømmer lige ud til nogle hejer, David. Det skal du tænke på. Og hvis du skal spise hejkød, så skal du lige have det brændt ind i en ovn. Så er det meget godt, du havde det kul der, som du kastede. Okay, ej, David, jeg glæder mig så meget til, at jeg skal flyve den helikopter lige om lidt. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja, for det er dig, der... selvfølgelig, for det er dig, der kommer til at flyve. Ja, selvfølgelig, det kan jeg sagtens forstå. Altså, det er jo også sjovt. Eller, jeg ved det ikke. Altså, jeg har aldrig nogensinde selv fløjet en helikopter. Det har altid været, andre, der har fløjet den, ikke? Men ja, jeg kan godt forstå, at du glæder dig. Jo, tak. Emil, der kommer rigtig mange af de der ildmonstre nu. Jamen, det var bare ærgerligt, hva'? Ja. Jeg laver lige en båd, og så sejler jeg ud og finder nogle hajer. Ja. Skal jeg også have noget kød med? Du vil ikke heller klappe en pelikan, vel? Eller sådan en... nej, ikke noget. Det er fint. Nej, en haj. Okay, ja. Jeg laver lige... hvad? Så jeg skal ikke tage noget med hjem til dig? Noget hajkød? Ja. Jo, du kan godt tage en masse. Altså, jeg vil da også gerne smage. Det vil jeg da gerne. Fedt. Der er ikke nogen, du har tjekket for farlige dyr. Hey, der er også biler her. Nej, det var en flue. Okay. Og du kan godt kende forskel på en... Der er hajer. Hvad? Er der hajer? Ja. Emil, der er altså også en haj herinde. Hvor er du henne? Det er en, du kan jeg love dig for. Huaks! Emil, hvor er du? Au! Ikke dø, vel? Yes, jeg fik noget hajkød, David. Fik du kødet? Hvad? Og jeg kan se jer. Nej, hvad er det her? Jamen, de er rigtig dumme, dem der. Vent, der er hajer her. Hvor er du henne? Der er sindssygt mange hajer. Det er sådan nogle mærkelige havfruer, tror jeg. Havfruer? Nej! Der er en, der svømmer efter mig! Emil, hvor langt er du svømmet ud? Jeg er på vej tilbage igen. Sådan der. Jeg kan ikke se dig. Jeg nakker en haj. Også. Okay. Så. Ja. Okay.
Ja, jeg ved ikke, er det, hvad er det for noget hajkød, du har? Åh, hvad er det der? Jeg har bare nogle fisk. Okay, jamen det har jeg også. Men, men det er jo så hajkød, må det vel være. Ja. Noget mindre, hvad er det her? Det er også en haj, tror jeg. Jeg prøver lige at se, om der er decideret hajkød. Ej, hvad er det der? Emil, der er du? Mærkelige dyr ude i vandet. Ja. Okay, jeg ved altså ikke, hvad jeg nakker lige nu. Sådan. Hvad i alverden er det? Okay, nå, jeg kommer altså ind. Vi skal lige finde hinanden, og så må vi lige, altså, jeg har fundet dem. Ja. Yeah. Jeg har fundet dem. Så, ja, men det er så nummer to ting, det her, ikke? Åh, hvad er det her? Og det var også bare, okay, ja, vi har hajkød her. Det må være hajkød. Og så kan vi lige gøre sådan her. David! Ja. Hvor er det typisk, det her? Ja, det, sådan går det, når man sætter ild til ting. Så kommer der nogle mærkelige ildmonstre og slår ind i ild. Det plejer sådan at være sådan, ikke? Ja. Nå, bum. Du kaster bare dit hajkød ind i ovnen. Og What? Hvad? Hvad nu? Ja, sådan en har jeg også fået. Jeg ved ikke, hvad det er. Au, hvad laver du? Jeg skulle teste. Ja, okay. Det ser mærkeligt ud, det her. Nå, så har vi sådan en. Ja, ja. Hov. Der kom flere. Okay, ja, jeg ved altså ikke, hvad vi har fået. Jeg ved ikke, hvorfor der er alle de her mærkelige monstre. Det er totalt weird. Jeg ved ikke, om det er, fordi vi har vækket en eller anden forbandelse i, nede i... tror du, det er fordi, at vulkanguderne, de ikke kan lide os? Det må ikke ske, David. Det har jeg hørt så dårligt om. Ja, det har jeg altså også. Tror du også, det var derfor, at djævlen var der? Og tror du også, det er derfor, at vi bliver håndtet af alle mulige ilde til... det var bare en flue. Eller... Er der en flue, David? Nej, det er en græshop. Men ja, du må hellere lige spise dit hajkød. Så jeg tror, vi skal til afsted, Emil. Det bliver vi lidt nødt til. Så, spis dit hajkød nu. Vi skal altså snart flyve. Ja, har du spist dit hajkød? Jamen, jeg er ikke sulten, David. Det er lidt dårlig timing, faktisk. Okay, men jeg er meget sulten. Så kan jeg lige smage på det. Hvordan smager det? Det smager vel meget godt. Ja. Ja, det er vel okay. Ja. Jamen, vi skal ikke efterlade os nogen spor. Emil! Du kan da ikke bare... Hvad laver du? Nej, jamen, jeg tænkte bare... Hov, vi mangler lige en ting. Okay, Emil, nu jeg skulle ikke have givet dig det scepter der. Det skulle jeg ikke. Jeg er blevet ramt af det. Okay. Nå, jeg tager det her med. Eller nej, det skal jeg jo så ikke, hvis vi ikke skal efterlade os nogen spor. Okay, men så kaster jeg det her. Og hvad? Nu kommer der en tornado, David. Gør der? Det tror jeg. Okay, sådan der. Jeg kaster alt ned i et hul. Okay? Yep. Det tegner ikke godt, det her, nej. Det giver jeg dig lidt ret i. Alright, vi skal op til til det bjerg nu, og så skal vi lige have ordnet det, og så skal vi altså snart flyve væk, Emil. Okay? Jepper! Det bliver vi nødt til. Og så, vi har selvfølgelig ikke retningen, vi skal flyve imod. Men, man plejer bare at flyve mod solen. Ja, kan du se nogen sol, David? Nej, men så venter vi jo til i morgen tidlig, ikke? Ja, det bliver morgen nu. Okay, så skal vi gøre det, mens det er dag. Vi skal faktisk flyve her om lidt, så. Oh my god, David, jeg glæder mig. Ja, vi skynder os lige at klappe den flue op på det her bjerg, og så, så må det være enough for this adventure. Eller hvad man nu lige siger, det her engang. Right, precise. Ja. Ja, hva? Ja. Ja, nå, er du med mig? Eller hvad? Det kan du tro. Okay, jeg håber, der er en flue heroppe, og hvis der ikke er en flue, så bliver du bare nødt til ikke at kunne krydse den ting af. Er det okay? Okay, David. Ja. Hvor er du hen? Og du kommer også med der. Ja, jeg har fundet en lidt besværlig vej, tror jeg. Kan vi gøre lige sådan her. Så. Okay. Og så, altså, det er lidt stejlt bjerg, men altså, så ved du også, at vi gør det rigtigt, ikke? Ja, okay. Det er ikke ligefrem det nemmeste, det her. Nej. Hvor er du hen? Er du også på vej op? David, kan du høre, jeg fløjter? Emil. Hvad? Der er en tornado lige dernede ved stranden, hvor vi lige har været. Nej, prøv at tænk, hvis den tager vores helikopter, David. Ej, det er faktisk tæt på den, ja. Okay, hvis den tager vores helikopter, ikke? Så skiller jeg tornadoen ud.
Emil, det kan man, det er en tornado. Ja, og de har følelser. Ja, okay. Nå, der er lidt stejl op på det her bjerg, men så ved vi altså også, at det er det rigtige, ikke? Altså, så ved vi i hvert fald, at du finder den fugl. Åh, nej. Det er ej! Det er altså en voldsom tornado, det går altså hurtigt, synes jeg. Den kommer derovre. Ja, okay. Åh nej, den bevæger sig mod os. Ja, op. Vi skal helt op på toppen. Sådan. Og der. Okay, jeg er der næsten. Okay, sådan der. Jeg er oppe på toppen, Emil. Er du det? Okay. Nej, ikke helt. Ej, det går stærkt. Men lidt. Okay, jeg håber altså ikke, der sker noget med vores helikopter. Indtil videre kan jeg ikke se nogen biler heroppe. Det er måske sådan lidt. Har du fundet noget heroppe? Er der ikke biler, jeg mener fluer. Okay, du må gerne til at skynde dig lidt og finde en flue, Emil. Og så kan vi komme væk herfra. Kan du det? Jeg har ikke fundet en endnu, David. Nej, du må bare lige lede lidt videre, okay? Ja. Kan du finde en? Hvorhen er de? Er de gået ned i sine huller? Det kan også være, at fluer måske ikke flyver herop. Åh. Men er du sikker på, at der findes en bjergflue, eller hvad? Jamen, det synes jeg bare, der var en blæksprut, der sagde. Ja, hvad? Ellers så var det noget, jeg drømte, David. Emil, den er herovre. En bjergflue. Ja, herovre. Yes! Oh my god! Myten er rigtig! Ja, kom, den er lige herovre. Yes! Ja, du skal bare klappe den der. Det er en bjergflue. De ser altså sådan her ud. Hvilken, David? Ikke den her. Den herovre. Den der. Det er en bjergflue. Den skal du bare lige klappe. Nej! Ja. Ej, bjergflue! Au! David, den... Ja, fik du... Nu har du klappet den, ikke? Jo. Godt nok. Så klarer jeg lige hjerterne her. Sådan. Godt så. Ej, der er en elefant derovre. Wow. Ej, det er en gammel elefant. Der er du. Op øverst deroppe, der er du. Emil, skal du med i den helikopter? Ja, meget gerne, David. Jeg vil gerne. Ej, der er en alligator. Der er en krokodil oppe i træet. Ej, jeg har aldrig nogensinde hørt om trækrokodiler før. Jamen, jeg tror altså, det er fordi, at vejret, det er sådan lidt dårligt her omkring. Så den er sikkert blæst op. Tror du ikke, at vi skal tilbage, måske? Altså, jeg du har... lige set. Ja, Emil, du har fået gjort de ting, du skulle, ikke? Ja. Godt, så skal vi tage den helikopter nu. Det okay, kan næsten ikke gå hurtigt nok. Kan så, vi skal skynde os derhen, David. Ja, kan du finde vejen tilbage? Jeg går bare efter dig. Okay. Jeg er ret sikker på, at det er den her vej. Det burde det meget gerne være. Ja, okay. Yes, jeg har fundet ud af, hvor vi er nu. Og vi er faktisk tæt på, ej. Og jeg troede lige, det var en panda, så var det bare en ko. Øv. Nå. Det burde meget gerne være den her vej, men det... Emil. Emil. Den er lige ovenover vores vulkan. Åh nej, og der er vores hus. Og vores... Åh nej. Jeg er ret sikker på, at den der tornado, den er lige ovenover. Der, hvor vi har parkeret vores helikopter. Jamen, så flyver den derude også, David. Ja, men det er jo ikke helt meningen. Vi har brugt... Er du sindssygt, hvor har vi brugt mange episoder på at skulle skaffe ressourcer til at bygge den? Hvis den er væk, Emil, ikke? Ja, er du klar over, hvad det betyder for vores fremtid? Ja, det betyder, at vi skal være her noget længere tid, David. Hvis ikke for evigt. Ej, Emil! Prøv lige at kigge der til højre. Det er sindssygt, det her. Det er... Åh, nej. Okay, Vi skal også passe på, at vi ikke selv ryger op i tornadoen. Spørgsmålet er, er det overhovedet forsvarligt at flyve i det her vejr? Og vi skal flyve, mens det er dag. Ej, vi bliver nødt til at vente, til den går væk. Vi kan ikke flyve i det her vejr. David, jeg flyver, om du er med mig eller nej. Ej, du kan ikke flyve i det her vejr, Emil. Så styrter du, okay? Det kan du ikke. Næh. Jo, jeg mener jo. Prøv at høre, vi har lige fået... Huh? Okay, der styrter lyn ned og alt muligt nu. Okay, den er ikke nærmet sig... Den er ikke helt over ved vulkanen endnu. Vi skynder os. Ja, vi skynder os. Hvad er det, Ej, der er en elefant i træet! Okay, den er helt gal på den her ø. Det er den virkelig. Jeg fik et kæmpe chok. Ej, hvad laver du, Emil? Ikke noget.
Okay, jeg var lige bange for, at du havde, om du havde sat ild til det træ, som elefanten stod i, men det havde du heldigvis ikke. Men lad os skynde os op. Er du med mig? Det var faktisk en god idé i dag. Emil, nej! Du... Emil, jeg har lige stået og sagt, at elefanter er en truet dyreart. Emil... Åh oh, nej, David. Det er seriøst, det der. Det kan jeg simpelthen ikke. Prøv at, det er meningen, at man skal redde elefanterne, og ikke slå dem ihjel. Jamen, jeg redder den også. Eller... Det... Ja, for tornadoen, eller hvad? Ej, den nærmer sig altså. Okay, du lader den der elefant dernede være, okay? David, jeg tror, tornadoen har taget vores hegn her. Hvad? Tornadoen har taget noget af vores indgang dernede. Ej, prøv at kigge vores... Nej, vores David! Emil, ikke løb derop, den er ud... Den er... Den kan man godt løbe på, okay. Okay, prøv... Fuck, David, tornado! Nej, den er næsten ødelagt! Nej! Åh, okay, jeg finder lige noget til at reparere... Ej, den er helt... Den er næsten eksploderet, prøv at se den! Okay. Det er... Du lapper hullerne, i gulvet, og så... Jeg finder lige nogle, noget værktøj, og så... det er ved at være ude med os, hvis ikke vi lige fikser den her. Den er altså ikke helt færdig nu. Jeg kan godt nå at fikse den, Emil. Det er ikke godt, okay, det her. Okay, David. Jeg kan godt fikse den, det kan jeg godt. Og okay. Hvad med vores hus? Okay, huset har det heldigvis fint. Okay, jeg finder lige noget værktøj. Sådan der. Og hvad var det ellers? Der. Og jeg tager lige nogle blocks med til dig, okay? Ja. Sådan der. Og der, der. Og nu skal jeg lige tænke mig om. Okay, sådan der. Og okay. Ja, dem her, dem tager jeg bare lige med også. Sådan der. Jeg har ting. Jeg har værktøjet nu, Emil. Hvad hedder det? Er der stadigvæk håb? Ja, men det ser rigtig skidt ud, David. Gør det? Ja. Okay, vi skal lige... Hvad laver du? Her, Emil. Jeg har masser af ting til dig her. Værsgo, du må bare lige lappe det så godt du kan. Og du må også gerne lige lappe de her huller her, i, hvis du kan det. Pas på, at du ikke falder ned, ikke? Jeg var meget tæt på. Okay, ja. Okay, lad mig lige tænke mig om. Okay, jeg bygger lige... Nu skal jeg se her. Der. Okay, sådan her. Der. Hallo? Nej. Okay, det er fint. Sådan der. Yeah. Så... Okay, hvordan ser den ud? Ja, situationen er meget kritisk. Vi skal lige hurtigt have... Okay. Kan du tage den og sætte den ind i anvil og prøve at se, om du kan reparere den? Ja, jeg er i gang. Lad mig lige prøve at se her. Jeg skal lige have gjort sådan her. Og sådan der. Der. Og der. Der. Og så har jeg taget dem her med til en ny situation. Hvor er du henne? Emil? Jeg reparerer hullerne. Ja, okay. Okay. Gør lige sådan der. Boom. Og... Ja, okay, vent lidt. Jeg tror, jeg har gjort det. Har du gjort det? Jeg tror, jeg har fikset den, har jeg ikke det? Har du repareret? Yes, jeg har fikset den! Yes! Du gjorde det! Super! Okay, vi skal flyve nu. Ja, nej, ikke nu, Emil. For guds skyld, ikke nu. Se vejret. Nu lapper du lige de huller her først. Og så, hvad har du gjort ved den der? Men hvad er det? Hvorfor lyser den? Okay, det er simpelthen for mærkeligt, det her. Okay, har du lappet alle hullerne? Har du lappet hernede også? Jeg satte mig ind i helikopteren, David. Ja, det er ikke lige nu. Det er en dårlig idé. Det er elefant, der lyser dernede. Okay, vi kan simpelthen ikke... du skal passe på, når du går ved broen. Eller vores lille trappe op. Jeg tror faktisk, det er dumt at... Ja. Nå, whatever. Den er bare ved at falde sammen, men det er fint nok. Jeg tror... Okay. Jeg tror, vi er good to go. Yes. Der er lidt... Ja, der er lidt hul her, men det kan man ikke rigtig lappe, kan man? Nej. Okay, bare lad være med at hoppe ned i det. Alright. Jeg har en idé. Ja. Jeg har en anden idé. Så. Værsgo. Godt. Okay. Vi er ved at være klar til en takeoff, tror jeg. Eller en... Ja, hvad man nu kalder det. David. Og vejret, det er... Ja, det er, hvor er det solen er. Yes, og man skal flyve mod solen. Det er det, som vi skal huske, okay? Og det er også væk fra vejret, kan jeg se. Ja, husk at smide alle de ting ud, som du ikke skal bruge, okay?
Alt hvad du ved, du ikke skal bruge, jeg smider seriøst bare alt ud. Undtagen mit mad og sådan lidt. Sådan der. Jeg har alt hvad jeg skal bruge lige her. Hvad med dine golden apples og sådan noget? Ja, det har jeg også. Golden apples og mad og så mine tools og mit armor. Det er det eneste, som, som jeg umiddelbart skal bruge. Og du har fået gjort de ting, du skal. Ikke? Jepper. Der er slet ikke noget, du mere vil gøre. Nej. Godt, super. Okay. Jeg har aldrig flået sådan en her før, Emil. Jeg er sådan lidt... Men det er selvfølgelig... Jamen, David, det er også mig, der skal flyve. Ja. Det snakker du om. Ja. Så hvis du sætter mig ind på forsædet der, så går jeg om og styrer heroppe. Ja, okay. Hvad er det? Så længe... Ja, jeg har bare læst, at det eneste, man skal virkelig huske på, det er, at man skal have sikkerhedssele på. Fordi hvis du ikke har den, så kan du meget nemt falde ud af den, hvis du trykker kontrol. Så det må du ikke trykke på, og du skal have sikkerhedssele på, okay? Eller sådan, hvis du shifter. Så du må ikke... Det må, ja, godt nok. Okay. Og du, Hey David, hvor ser du sej ud. Prøv at tage din hjelm af. Wow! Damn! Hvad står, professor? Ja, det ser faktisk ret godt ud. Okay, rotation ikke, lock er slået til. Og... Hov, ja. Er du klar? Nej, det bliver nat nu. David, vi skal... Ja, vi kan ikke flyve om natten. Vi skal jo flyve efter solen. Nu skal vi så lige sove. Ja, vi bliver nødt til lige at sove. Og jeg håber ikke, at det... Åh, det var en forkert vej ned. Jeg håber ikke, det bliver, hvad hedder det, tordenvejr og sådan noget der i mellemtiden. Fordi at, ja, jeg gider altså ikke til, at vi skal lappe det her igen. Og reparere helikopteren. Åh, oh, okay. Var du ikke ved at dø? Nej, wow. Hvad nu? Okay, tornadoen har taget meget af vores hus, David. Han det? Ja, den har smadret en masse glas og taget noget træ og... Er du sikker? Ja. Åh, ja, den har taget lidt. Ja, det kan jeg godt se. Nå, men det er heldigvis ikke så slemt, og det er heldigvis sidste nat. Har vi egentlig noget her, vi skal have med? Nej. Nej. Nej, det er lige meget, tænker jeg. Nå, jeg lægger mig i seng, og så okay, du skal flyve den i morgen, Emil. Er du klar? Emil, læg dig nu i seng. Godnat, ikke? Godnat. Okay. Ej, nu bliver det genialt, det her. Godmorgen, Emil. Godmorgen, David. Så er du skal vi op og flyve. Ja. Yes! Okay, jeg tror, hvis vi skal flyve, så skal du have dit armor og dit inventory, i stedet for putter. Ja, så. Jeg havde lige glemt, hvor sjov du sidder. Nå, kom. Ja, nej, det var faktisk sjov, Emil. Det var, ikke? Altså, nå, bare kom. Okay, og vejret, det ser okay ud. What? Ja, det ser okay ud. Pas på, du ikke falder ned. Jeg skal flyve en helikopter i dag. What? Emil. Ja, prøv at holde din begejstring ind i dig, bare lige lidt. Og så, Hvad er det? Kommer du med op, eller hvad? Ja, jeg er på vej. Okay, ikke fald ned, ikke? Godt. Og vejret, det ser okay ud. Vi skal faktisk mod... Ja, det... Så længe vi holder os over skyerne, så burde det... Ja, det ser godt ud. Du sætter mig ind her. Jeg sætter mig her. Ja. Oh my god, David! Okay. Gør det her! Er du klar? Jeg er godt klar, David. Jeg har taget sikkerhedsselen på. Ja, så trykker du bare på den, hvad hedder det, op-knap, du har over ved dig. Knap. Den der? Ja, den kom. Den flyver nu. Yes. Det er godt trykket, Emil. David, jeg trykkede på den. Super godt trykket. Godt. Og så, okay, og så, du skal lige ikke holde den helt inde, Emil. Bare slip lidt. Okay, ja, godt nok. Sådan der. Ja. Ej, David, jeg styrer helikopteren. Ja, og så trykker du fremad. Er du klar? Jeg trykker fremad. 3, 2, 1 nu. Ej, David, jeg gør det! Du gør det, Emil! Vi flyver seriøst i helikopteren. David, hej! Hej, Emil! Tjek lige ud, David! Jamen, det er jo dig, der styrer den. Nå ja, ej. Det gør du super godt, det her. Wow, du er god til det. Som om jeg ikke styrer den, David. Jamen, det er dig. Okay, prøv at slip i tingen. Okay, har du slået? Ja. Så, prøv at se. Det er jo dig, der styrer den, ikke? Ja. Ej, hvor vildt. Ja. Så... Ja. Wow, der er bare langt ned der. Ja, det er der faktisk lidt. Kan jeg slet ikke se noget nede? Nej. For højt op er vi lige. Jeg ved det ikke. Prøv at gå lidt nedad på din... Hvis du trykker på din... Den knap, der hedder pil ned. Okay, sådan der. Ej, vent, det er baglæns. David? Ja? Hvad nu?
Er det dig, der styrer? Nej, det er dig, der styrer. Det er det. Det er mig, der styrer. Ja, det er dig, der styrer. Det er det. Okay. Så bare frem igen, ikke? Så fremad! Woohoo! Yes! Ja, super. Okay, godt nok. Jamen, Emil, ifølge min beregning med, hvor vi nogenlunde er i verden, så i forbindelse med hensyn til ækvator og hvor langt sydpå vi er og hvor varmt der er i løbet af sommerperioderne, så vil jeg skyde på, at vi cirka er omkring Madagaskarøerne. Så hvis vi skulle mod solen, hvilket er mod, hvad det man plejer at sige, østen stiger solen op, så flyver vi mod øst, og det vil sige, at vi rammer nok højst sandsynligt Emil. Hov, jeg mener, Emil, kan du lige stoppe med at flyve? Yes, sådan der. Ja, super. David? Ja? Jeg stoppede ikke med at flyve lige før. Hvad? Nej, hvorfor? Nej, David, hvad laver du? Nej, det er ikke mig. Hvad? Det er dig, der styrer. Nej, det var ikke mig, det der. Det er dig, der styrer. Nå, men så må det være vinden. Det er 100% vinden, det her, Emil. Ikke? Ja, det godt. Må du bruge have. Ja, nu skal du, nu må du lige tænke dig lidt om. Du kan jo se, at det hele det fungerer over ved dig. Hvad hedder det? Jeg har beregnet forkert. Hvad? Hvis vi er omkring Madagaskar, så skal vi jo ikke mod øst, altså mod solen. Fordi øst, det vil sige, så flyver vi over mod Asien. Har jeg lige fløjet så langt forkert? Ja, vi skal ikke mod øst, vi skal mod vest. Vi skal hjem af. Ja. Emil, er det dig, der gør det? David? Nej, det er ikke mig, der gør det. David! Vinden gør det! David, det er så meget dig, det der. Det er ikke mig. Hov. Er det dig, der gør det? Nej, det er David! Jeg tror, det er dig. Vi styrer dig, David! Nej, den flyver mod vest nu. Gør den det? Ja. Det er dig, der gør det. Du er virkelig god til at flyve. Jo tak, David. Jo tak. Ja. Nå, vi skal bare lige ud nu i hvert fald. Og du skal bare holde, hvis du bare holder den knap derinde nu, ja, omkring, det må nok være halvanden time, så burde vi meget gerne være fremme ved Afrika. Og så burde der være styr på det. Ja, og tak til jer, der ser med. Ja, tak til alle jer, der ser med. Vi flyver lige lidt i halvanden time. Og så i næste afsnit, så lander vi forhåbentlig på, i Afrika, hvor der forhåbentlig er nogle befolkninger, der kan hjælpe os hele vejen hjem. Fordi vi har ikke brændstof nok til at flyve hele vejen hjem. Men Emil, du styrer simpelthen bare, maskineriet. Ja. Det er klart, det er super godt. Så håber vi, at I vil like videoen. Ja, det må I meget gerne. Det kunne være mega fedt. Og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer ned og subscribe. Og hvis I er nye på Emils kanal også, så subscribe også lige der. Der er i hvert fald lige til Emil. Vi er tilbage. Ja, vi er tilbage nu. Vi skal bare midt over. Nå ja. Jamen, ja. Hvis I vil subscribe til David, så er der også link til ham. Ja, det må I selvfølgelig meget gerne. Det kunne være super, super fedt i hvert fald. Tak fordi I så med. Og så ses vi forhåbentlig i næste afsnit, hvor vi simpelthen finder land og finder en befolkning, som kan hjælpe os. Det kunne være super fedt i hvert fald. Hej!